Hej og velkommen til endnu en episode Assassin's Creed Black Flag. Hvor jeg jo spiller Edward her, som er en fantastisk pirat, der nu har fået sit eget piratskib. Yeah, det er det, der ligger bag ved os. Og vi er nået frem til Nassau. Jeg vil lige starte med at sige to ting. Det kan godt være, at der kommer nogle lyde fra udenfor ind, fordi det er mega monstervarmt, mens jeg sidder og optager det her. Og jeg bliver nødt til at have lidt åben af vinduer og sådan noget for at få lidt luft. Og den anden ting, husk at smide like, hvis det er, at du godt kan lide den her serie og gerne vil se mere af den. Og selvfølgelig også gerne en kommentar, hvis du har noget. Men ellers så kører vi bare på. Vi er nået frem til Nassau, som sagt, og der er helt sikkert en mission her. Og nu bliver det er jo en ny ø, vi er nået til, som vi skal have udforsket. Der er en våbenbutik derinde. Jeg skal lige se. Det kunne godt være, at jeg lige skulle og ofre en enkelt ting, hvis det er. Prøv lige at tjekke. Ah, jeg skal nemlig have købt mig nogle røggranater, for det er virkelig min favorit. Nå, nu er der mange ting, vi kan. Røgbomber. Sådan der. Hvad kan vi ellers købe herinde? Tilbage. Dragter. Nej, man kan få kunstgenstande, ja. Så kan jeg sælge last og sælge jagtvarer. Det er rigtigt, jeg kan sælge min last. Sukker. Sælg alle. Kontrol. Ja, det får vi. Det er ikke fordi, vi får så meget ud af det, men det er noget af det, vi har samlet op. Rom. Og det kan vi også godt sælge helt. De skal ikke være fulde ombord på mit skib. Det kan godt være pirater, der er rom, men ikke på mit. Og så kan vi sælge jagtvarer, hvis vi har noget. Vi har liguanleder. Jeg tror ikke, jeg skal bruge det til noget. Så vi sælger det bare. Ja, lad os bare sætte de der knogler, ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Sådan. Altid. Nu har jeg fået... hvordan ser det egentlig ud med ammo? Kunne jeg købe noget ammo til min pistol? Ammunition? Nej, det kunne jeg ikke. Jeg havde øjensynligt fuldt op af ammo. Sådan, så er vi klar. Til at gå ud og få startet op her. Det var mistet ham der, som vi fulgtes med, det skib, vi var på i starten. Hvordan ser der ud her? Det er nok en mission. Og det er her. Ja, vi skal selvfølgelig op og have taget de her udkigsposter. Men lad os nu lige se. Som regel, så de her episoder her, de tager cirka... en episode per afsnit, sådan cirka. Det passer meget godt tidsmæssigt. Okay, hvor er den kiste henne? Altså, jeg løber ikke lige forbi en kiste med penge. Uden at lige se, om jeg ikke lige kan få den. Ikke når det er så nemt. Der er der. Så jeg skal nok prøve at holde mig sådan rimelig om der 22 kister her, så her kan vi blive virkelig rige. Så lad os gå op og se, om vi kan få startet den næste mission. Og der er vores kvartermester, Adewadi, eller et eller andet, hvad fanden han hedder. Begynd mission. By God, you're a sight for salty eyes. Come you in and have a drink. Morning, all. I can wait. Who's this? Hvor høj, det er nogen, han kender. Adewale, the Jackdaws quartermaster. Jackdaws quartermaster. Ah, krig er han af navnet. You named your brig after a poxy bird. Han synes ikke, det er så sejt med at skibet af det. These lads are the better part of our growing confederacy here. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd. James Kidd, ja. You let him carry a pistol, do you? Peace, Ben. Ade saved my life. And now we're looking to find a crew to fill out the rest of my ship. Ja, nu skal han den gang der kunne man godt være der behandlede man ikke folk der var mørke i huden særlig pænt. Så det er sådan lidt specielt at han får lov til ham der. I'll see you like a kvartersmester. Ja, det er stadig den dag er der også stadigvæk nogle mennesker som synes at folk som ikke har samme hudfarve som os er lige så meget værd, hvilket jo er noget forfærdeligt fis. Det er jeg sikker på, I også synes. Nå.
Vi skal ud og rekruttere nogle sørøvere. Send any men you find to the jackal. I'll put them to work. Ja, vi skal bare ud og... befri nogen. Og... så vi kan få fyldt besætningen op. Det er lidt ligesom vi har prøvet før, tror jeg nok. Ja, vi kommer ikke bare lige ind. Ja, kan I se det? Og hvis jeg bare nakker dem, så har jeg et problem der. Der er det her, det er et engelsk. Der er engelske engelske soldater her. Vi prøver lige at løbe lidt videre frem. Ja. Der er også noget herinde. Lige der, hvor vi skulle ind på den der fæstning, det er jeg ikke fan af. Men hernede tror jeg godt, at vi kan. Maybe you save the king some coin and simply cut okay. You down, maggot. Sådan der. Go forward again with the devil, Bronco. Ja, fik vi ham. Nu får vi befriet den første. Grazie. My thanks. I'm your man now, Capitano. Ja. Flot. Fik vi to. Så mangler vi kun 13. Og der er også lige en kiste her et eller andet sted. Ja, tager vi det lige med. Det handler virkelig om... det er ikke altid så nemt bare at gå helt almindeligt. Ja, hvis man bare har lyst til at gå helt almindeligt. Han vil meget gerne lege cirkus. Det gælder bare om at få så mange penge som overhovedet muligt, fordi penge er noget af det, der skal til for at opgradere. Nå, der skulle vi nok ikke lige have løbet igennem det der område. Var det nogen, vi kunne redde, eller hvad? Okay. Okay. De var ikke populære, de der soldater udenfor, hva'? Hvad er det her sted? Lad os prøve at løbe op her og se, om vi kan. Der er så også et rødt område her. Det gider vi ikke at rode så meget i lige nu. Vi skal frem og have befriet. Det kan godt være, at jeg bliver tvunget til at befri de der åndssvage soldater der. Jeg mindes noget om det, for jeg har jo spillet spillet, som jeg... eller noget af det. Jeg blev aldrig færdig, men jeg har spillet det en gang. For lang tid siden. Og ja, jeg ved godt, jeg løber forbi alt muligt. Nå, vi har en snigskytte der. Ah, ham kan vi hurtigt klare. Sådan der. Det var det. Sådan. Så, ham der, han skal også lige slås hjem. Så. Får vi da en mere, håber jeg. Sådan. To mere. Fedt. Jeg skal lige sikre mig, at jeg ikke er ved at springe noget over. Nej. Vi skal lige frem. Okay. Så det gør vi. Okay. Jeg kan ikke huske, der er noget inde i den her mine, måske. Det kommer vi nok til. Okay, det er ikke så godt det der, kan I se det? Fordi de står... Ah! Jeg er lidt bange for, at vi missede dem der. Ja, de blev skudt begge to. Ah, fordømt. Nå, det er der ikke nok at være.
Der fik vi da befriet en mere. Pull me from the deep there, Captain. Jack thanks you hearty. To mere. Nå, hvad skal vi så? Ja, skal vi virkelig op og have dem der oppe i borgen der? Der kommer hele tiden nye, kan I se det? Så vi løber lige tilbage igen. Sted herinde. Jeg skal lige have rekognosceret lidt for at se. Oh. Han står også klar til at skyde, kan I se det? Ja, vi skal have ladt vores pistol. De er meget gode til at tage... Sådan der. Fire mand. Så mangler vi kun tre. Lad os få dem. Lad os komme og stige afsted. Nå, det var ikke lige den der vej. Okay. Se, jeg skal ikke. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er udviklet til spilkonsollers styring nogle gange. Altså lidt. Kom nu op af det der lille bakse. Jeg kan ikke løbe op af sådan en lille bak der. Nå, så må vi en anden vej. Prøv at vi tager den her. Sådan der. Det er meget rart, at jeg har fået det ekstra liv. Det gør det lidt nemmere. Lidt nemmere. Bare en lille smule. Sådan der. Så. Hvad siger I så, venner? Ja, tak for det. Captain Kenway, just in time. I'll see you back aboard. Så har vi noget frem. Nu skal vi nå frem til en hængning. Hvor er det henne? Og det tror jeg er på den der Otsøgård der. Det er heroppe af. Okay, jeg kan huske. Majesty's honorable representative has decreed the sentence shall be to hang by the neck until dead. Okay, så jeg skulle ham ned. Sådan er jeg. Det er virkelig et af de her steder, hvor det er rigtig godt at have sådan en der, ikke? Fordi så kan jeg faktisk snakke 5 minutter, og de når at gøre noget som helst. Sådan der. Så fik jeg befriet ham. Uha. Vi er ved at få samlet os en god besætning. Og nu skal jeg nå frem til kronen. Så stig afsted. Skal vi prøve
at kravle op på taget. Nogle gange er det hurtigere at løbe op på tagene, og nogle gange synes jeg, at det tager længere tid. Nu skal den her vej. Kroner der. Sådan der. Op ad bakken her. Okay. Han er virkelig dårlig til at løbe op ad bakker. I forhold til, når jeg tænker på, hvordan han kan svinge sig op i tagene, så er han virkelig dårlig. Så det er. Men nu vil der noget frem. Now you'll want to sail somewhere rich with plunder. Have you heard of a place called the Observatory? Aye. It's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth. Okay, Kit har hørt om det observatoriet. Det er en gammel en. It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind. That's it. See here. Oh, rot. It's fairy stories you prefer. Jeg vil rigtig gerne have fat i den der. It's worth more than gold, Thatch. 10,000 times above what we could pull off any Spanish. Det er ikke smart at fortælle de der mennesker der, at man har på jagt efter noget meget værdifuldt. It ain't a fortune. It's a fantasy. Men det gør han i hvert fald. Så fik vi gennemført missionen. Og jeg har ikke helt styr på tiden, men jeg tror simpelthen, at det passer meget godt med, at vi siger tak, fordi at I så med. Håber, at du kunne lide afsnittet, og har lyst til at se mere Assassin's Creed Black Sails. Hvis du har, så husk at smide et like, skriv gerne en kommentar, og hvis du ikke allerede nu subscriber på min kanal, så er det, hvis du er ved på tide af. Ha' en super fed dag, og så ses vi lige pludselig. Hej hej.